2011. Så kom der endnu to stjerner på himlen over Køge. To talenter. Og når vi snakker om talenter, så har vi jo et talent i byen i forvejen, som vi måske alle sammen kender. Erik her, vinderen af Køge MGP i 2009, og som også har været forbi X-Factor. Og Erika, hun sad jo med i dommerpanelet, så hende skal vi også lige have en sludder med. Erika, nu var du oppe og optræde med dit helt nye nummer. Hvordan synes du selv, det gik? Altså, jeg synes, det gik super fint. Det gik rigtig godt. Og hvordan tog folk imod det? Jeg synes, de tog rigtig godt imod det. Altså, bedre end jeg havde regnet med. Er du så selv tilfreds med din egen optræden? Ja, altså, jeg kunne altid have gjort det bedre, men jeg synes, det var super fedt. Det var super fedt at optræde på Køge. Og så var du jo så også dommer i Køge MGP. Hvordan synes du, det gik? Altså, jeg synes, det gik super fedt. Altså, de var rigtig gode alle sammen. Og det var svært at vælge, synes jeg, men de var i hvert fald rigtig gode alle sammen. Og hvad med vinderne? Hvordan synes du, de så klarede sig? Super fedt. Der er jo en grund til, at de har vundet, ikke også? De var super gode. Super skønne. Jeg kan mærke til dit ansigtsudtryk, da vinderen af de unge, hun gik på. Det lignede ikke lige, at det var det, du havde forventet, der kom ud af munden på hende. Det var bare utroligt, at der kunne komme sådan en stor stemme ud af sådan en ung pige, eller sådan, ja. Men Linnea var ikke den eneste, der formåede at imponere Erika. Senere, da Karni gik på scenen, stod hun på forreste række og festede med. Efter MGP-showet kom en lille fyr på scenen, men gav en meget stor underholdning. Toke, Lars Bjarke, 11 år gammel. Toke, hvordan var det optræde i Køge? Det var dejligt. Der var mange mennesker, og også selvom det regnede, så holdt folk ved. Og det var rigtig dejligt. Der var masser af piger og drenge. Det var rigtig dejligt, fantastisk. Og de skreg, og det er alle de ting, som man gør, når man er på festival. Jeg kan ikke huske, at jeg har været i Køge før. Det har jeg sikkert. Men det har nok bare været et pitstop, som man siger. Er det sådan, at du har meget travlt, Toke? Jeg har en koncert med den her uge, eller måned. Yes. Men du kommer mange steder hen og optræder, siden du ikke kan huske, hvor du har været? Det må man sige. Efterhånden 30-35 gange efterhånden. Det er jo fantastisk. Hvad synes du om publikummet her i Køge, og ikke mindst pigerne? Er det sød nok? Altså, det er jo aldrig dårligt med nogle piger, kan man sige. Det er jo en ærlig sag. Der var mange mennesker, og det var rigtig dejligt, og alle de skreg. Er det sådan, at du har en kæreste, Toke? Det har jeg i hvert fald. Så du er ikke sådan, at du er ude at søge en pige her fra Køge? Nej, men man må aldrig sige aldrig. Det må jeg indrømme. Vi har tidligere talt om X-Factor, men vi skal tale X-Factor igen, når vi snakker om Thomas Ring. Thomas, du har netop afsluttet din optræden her på Køge Fest. Hvordan gik det? Det gik godt, synes jeg. Det var sgu, det var dejligt. Det var en
Det er jo lidt, nu har vi spillet mange koncerter, jeg tror vi spillede 35 eller sådan noget. Det er meget sjovt at spille en koncert et sted, hvor vi faktisk har spillet før, for jeg var her sidste år. Så det var sådan lidt specielt. Det var, jeg synes folk var der med det samme. Og det jeg faktisk synes, der var rigtig fedt ved den her koncert, det var faktisk, at når man stod op på scenen, så udviklede det sig lidt, fordi lyset det begyndte sådan at blive mørkt, og så kunne man se solnedgangen sådan i baggrunden og sådan noget. Det er sådan noget, jeg godt kan lide. Det var rigtig fedt. Uden at du har spillet her før, så, som du også nævnte på scenen, jamen, så har du et specielt tilhørsforhold til dem. Hvad er det helt præcis, det går ud på? Jamen, jeg har spillet bordtenniser. Var det, hvis det er det, du fisker efter? Jamen, det har jeg spillet bordtenniser to sæsoner for 2 og 3 år siden, hvor jeg spillede her i første division i Køge. Hvordan ser fremtiden ud for Thomas Ring? Min fremtid ser egentlig sådan ud, at jeg skal spille nogle koncerter her indtil året her til oktober, hvor der ligger en del her for os. Så året ligesom færdig med det, sådan så småt, så ligger der nogle små ting og sådan noget, som det altid gør. Men ellers så er jeg i gang med at lave en akustisk EP med et par nye sange og nogle af de gamle sange, som jeg laver nogle akustiske versioner af. Og så er jeg måske ved at lave en ny single også, som også kommer til at være der på. Og så er jeg så småt i gang med at skrive sange til en ny plade. Hvordan har du så tilvænnet dig til det nye rockstjerneliv? Jeg har altid skrevet sange. Det er jo egentlig ikke noget, jeg sådan gør anderledes. Altså nu skal sangene bare være færdige på et eller andet tidspunkt. Det er egentlig meget godt, fordi jeg kan tit være i gang med at skrive nogle sange. Jeg har nogle gange brug for, at der er en eller anden, der losser mig op. Jeg tror bare, jeg forsøger at være så ærlig som muligt omkring min sangskrivning. Altså bare gøre det, som man gerne vil, og forsøge at levere noget fedt hver gang. Og så lad være med at tænke over så mange andre lyder påvirkninger. Det tror jeg. Så bliver det ikke så fedt. Så bliver det falsk på en eller anden måde. Eller det bliver noget andet. Så jeg tror, det handler om at kunne lave noget, som er ærligt for mig selv. Og så tror jeg også, at folk vil kunne mærke det også. Rigtige rockstjerner, de skåler med publikum i bajer og hælder det ud over det. Det var en vandflaske. Er du ikke helt oppe på toppen nu, eller hvad sker der? Skål alle sammen! Det er nok ikke Johnny Madsen endnu, hvad han går med. Nej, jeg vil faktisk sige, at vi får da normalt lige en lille sjus. Nu er det jo en tirsdag aften, kan man sige. Så lidt. Men faktisk ikke, så drikker jeg. Det er meget sjældent, jeg drikker faktisk inden. Jeg kan godt lide at være klar i hovedet, når jeg starter. Men vi skal spille 3 gange. Vi skal spille torsdag, fredag og lørdag. Så det kan jo være, at der bliver drukket lidt der. Så nogle gange så får den lidt gas, det gør store lokale helte, som der faktisk har været en Facebook-gruppe om, man gerne vil se til Køge Festuge. Ham skal vi have en lille sludder med her. Karin, du har lige optrådt for rigtig, rigtig mange mennesker. Hvordan gik det? Jamen, det gik over alle forventninger. Jeg blev en smule overrasket, fordi vi kiggede lidt tidligere. Der var ikke særlig mange mennesker heroppe. Jeg tænkte måske, at vejret havde skræmt folk væk. Men så går jeg på scenen, og så ser jeg en masse piger og en masse venner og familie. Og de er altså bare hænderne op og skrige, så det var sygt. Fantastisk. Jeg skal jo være ærlig og sige, at jeg har altså ikke hørt om dig før i dag. Ja, det går nok. Men jeg må jo sige, at jeg blev jo ret overvældet over det show, du forstår at fyre af. Hvad er næste skridt for dig, tænker jeg? Det er så det nationale scene, eller er du national, og det er bare mig, der er gammel? Jeg ved ikke, hvad man kan sige. Altså, min Facebook-side har netop rundet 36.000 fans. Hold da. Og det er jo altså det tal, så kan man godt sige. Ikke? Jeg ved det ikke. Det jeg bare fokuserer på, det er at lave en masse musik og få det ud. Komme rundt og spille. Og så bare lade musikken føre det, hvorhen det skal føres. Det er det, jeg har gjort indtil videre, og det er gået rigtig godt. Så jeg tror bare, jeg holder den kørende.
så er der også det lille kuriosum, at du rent faktisk har valgt at donere en ordentlig slat penge af den hyre, du får her, ja, til Mellemfolkeligt Samvirke. Mm-hmm. Hvordan kan det være, at du har valgt at gøre det? Jamen, min single, Når Solen Går Ned. Planen var egentlig, at den skulle på iTunes, og man skulle kunne købe den og alt det der. Så sad jeg ligesom og undrede mig over alt det, der skete i Afrika og alle de ting, og jeg synes bare, at det blev overset på et niveau, som jeg ikke kunne forstå helt. Og så tænkte jeg, så slog tanken mig bare sådan ud af det blå egentlig, at hvorfor donerer jeg ikke ligesom lige den her sang til Afrika? Og efter jeg havde vendt den tanke, så synes jeg næsten, det var forkert at lade mig følge det. Så den med at tale med min manager, han synes, det var en fed idé, og han var glad for at høre, at jeg også havde noget hjerte med. Jeg ved det ikke. Jeg føler ikke, at det var noget, som jeg sådan, at det var noget stort, jeg gjorde. Jeg føler, at det er noget, vi alle burde gøre automatisk. Jeg var i en position, hvor jeg kunne hjælpe, og det ville jeg gøre. Så det var derfor. Men selvom man kan sige, at med 36.000 fans på Facebook, og du med al tydelighed er et større navn end en undertegnet, der er klar over, så er det jo heller ikke millionerne, der ruller ind endnu, går jeg ud fra i hvert fald. Nej, overhovedet ikke. Og du så alligevel vælger at fokusere på Afrika. Det der er en utrolig smuk tanke. Altså, du kan jo sige, på den ene side, så mangler jeg noget nyt studieudstyr. Jeg mangler et nyt lydkort, som vi jo havde nogle problemer med. Og så mangler jeg nogle ting og sådan noget ting. Men altså, der er folk, der mangler mad. Og der er folk, der mangler drikke til ligesom at leve næste dag. Så sætter man det lidt i perspektiv og hvad er vigtigst. Og så tænker jeg, hey, jeg kan sgu lave flere sange. Og jeg kan altså også gøre en forskel. Så jeg tænker, hvorfor ikke bare gøre det? For lige at vende tilbage til koncerten. Det er jo et kæmpe show, du fyrer af med dansere og gæsterapper. Mm-hmm. Og jamen, den får hele armen. Ja, ja. Det virker som et kæmpe projekt, du ligesom har lavet. Hvor lang tid tager det ligesom at indøve det der? Fordi altså, det tager jo ordentligt ved i takt. Jamen altså, jeg ser meget op til Usher. Jeg er ikke sikker på, om du kender ham. Ham kender jeg. Helt så gammel er jeg, trods alt lidt. Jeg er en stor fan. Han er mit forbillede, og jeg har set så mange af hans koncerter om og om igen. Jeg har set, hvordan det er koreograferet og dans. Jeg har set, hvordan der er nogle små mellemspil, nogle små ekstra stykker her og der. Og hvordan han lige hiver en, men det er blevet meget inspireret af. Så jeg sidder selv, når jeg får at vide, du booker til Køfest, du er fint nok, så har jeg en uge, så sidder jeg lige med mit program, der er Logic. Så sidder jeg med min keyboard, så sidder jeg ligesom og laver lidt om i musikken og tænker, åh, jeg kunne have fedt, vi lavede et break. Så kalder jeg på mine dansere, som jeg har med mig, og så øver vi, og det gør vi hårdt, fordi at, det er altid, vi har tid. Og det er godt. Så jeg ved ikke, hvor lang tid det tager. Altså, nu har vi jo et show at gå ud fra, ikke? Men jeg bruger meget tid på at forberede mig til mine shows, fordi jeg kan rigtig godt lide at føre dejlige show af sammen i hvert fald. Hvad er drømmen? Jamen, drømmen den er ligesom... Drømmen den er bare at kunne gå hele vejen rundt med musikken. Det er altid meget en drøm. Siden jeg var 12 år, så bruger jeg mit spejl. Det var faktisk alt, hvad vi havde til jer i dag på Børnenes Dag. I morgen er det jo så verdensflygtningedagen, hvor der vil være en masse torvehandel og en masse lokale bands. Vi håber, I kommer forbi, eller så kig forbi Køge Festuges hjemmeside, køgefestue.dk, hvor I kan læse nogle forskellige artikler, I kan også se billeder, og I kan også deltage i en masse konkurrencer. Og sidst og ikke mindst, så kan I også sende sms'er for at støtte Festugen, der jo er et helt andet koncept, og på frivillig basis, og det koster ikke noget at komme ind, så der er brug for hver en krone. Tak for i dag. Køge Festue 2011.